Første gang vi siler med det brede smil, og så er Torine, selvom hun ikke vil. Lockout er ydt, så mange knyt. Lockout er ydt, så mange knyt. Det er jo helt til grin. Det er jo helt til grin. Er det okay, hvis vi kommer ned og har lidt undervisning? Okay. Vi smutter ind på skolen. Ja, der er ikke nogen, der må opdage os. Klokken 12. Om natten. Okay. Godt, du kan komme. Jeg er fuld af pedeller og alle mulige andre her på skolen, så vi skal være mega stille. Ja. Nu skal I se her. Jeg har et kort over skolen med. Og kom herhen og kig. Nu skal I se her. Vi sniger os ind igennem hækken her. Ja. Er I med på det? Ja. Og så tager vi igennem hullet. Og så bevæger vi os op langs skyggerne. Ja. Hvor ingen kan se os. Ja. Er I med på det? Ja. Okay. Vi er forbi lærerværelset. Ja. Og der sidder inspektøren inde måske. Kan I gøre mega stille? Ja. Men jeg er ikke stille. Okay. Så skal vi over skolegården. Ja. Så skal vi igennem pedellens område. Og herover der har vi anden B. Går vi derind. Har I jeres læsebøger med? Ja. Super. Men så skal I huske her. Der er ikke noget med at gå på forældreintra. Det er helt vildt stille, for ellers så opdager vi, at vi har undervisning. Og heller ikke noget med YouTube. Eller noget andet. Så det er gammeldags kontaktbøger. Jeg har taget jeres gamle kontaktbøger med, som jeg udfylder til forældrene, så I kan se, hvilke lektier I får for. Ja. Okay? Ja. Ikke noget med sms eller noget som helst. Ja. Inspektøren opdager det. Ja. Og KL opdager det. Ja. Alle opdager det. Ja. Super. Er I klar til at løse det sted? Ja. Synkroniser jeres ure, så vi alle sammen ser klokken det samme som mit. Vi skal den her vej. Ja, så tager vi filer. Når signalet kommer, så løber vi. Ja. Er I klar? Ja. Der, og 1, 2, 3, kom så! Hvad hedder faren? Er nogen, der kan svare på det? Jan. Hugo og Lille. Her er Hugo. Det er Idas mor. Mini er en kakadu. En kakadu. Det var flot. Til morgen. Jeg har i siden 22 for. Okay? Tak for i aften. Kom godt hjem. Spils mor og far. Hej hej. Ja. Goddag, Lars. Ja, det gik fint. Det gik fint. Jo, jamen de er søde, som de plejer. Ja. Jo, det kan jo. Jamen jeg var forbi musiklokalet. Nej, der er ikke nogen, der har rørt. Jamen jeg har tænkt, hvis du nu spiller Silent Sonata, den er der ikke nogen, der går. Padellen, ja, det var tæt på et øjeblik, men altså. Altså de er jo nogle vaks små knægte, dem der. Altså de sagde jo bare, at de har skudt en bold op over tag. Padellen, den store, der skudder nu. Den med kaffekop derovre. Nej, der ligger min opgave. Jeg ved, om der er nogen, der har snavet i. Det ser ud som det plejer. Ja. Kom, vi skal lige.
Første gang.